Nu ved jeg ikke dansk. Jeg smadrer. Victor, vil du være? Jeg gør Ja, ikke. Victor, lad nu være. Jeg vender sådan. Ej, nu vinder jeg altså ikke. Jeg danser. Lad nu være! Prøv at filme min lille. Jeg kan også se den bagefter. Hvad? Ja. Hvis du Ja, du må godt se den efter. Du må godt se den. Ja, men du skal ikke filme. Lad nu være. Okay. Suk den. Au! Suk den. Sådan, nu Må har jeg jeg godt se den? den bare sådan helt normalt her. Nej. Jo. Prøv lige, må jeg så se den? Ja. Lad nu være. Det er så ondt. Okay, hvad skal jeg trykke roligt? Så trykker du. Jeg trykker igen roligt. Gå lige væk. Du står i vejen. Hold kæft, du er dårlig. Jeg gider ikke mere. Det fik jeg.